Torsten Boring Olesen og Bjørn Poulsen. Vi skal snakke lidt om kurset i Danmarks historie, og nærmere bestemt, hvordan I har valgt at periodisere det. Men allerførst, Bjørn, nu har du jo taget denne her bog med. Ja. Den sidste Danmarks historie, skrevet af Søren Mørch i 1996. Ja. Når nu den sidste Danmarks historie er skrevet, jamen, så er der ikke grund til at lave. Hvorfor skriver I så er der ikke grund til at lave mere. Nej. Det mener vi jo så. Vi har jo lavet en til, og det er jo langt fra den sidste. Der er kommet flere efter Søren Mørch. Søren Mørchs tese er jo, at det danske fællesskab er slut. Der er intet mere, og derfor er der ingen grund til, at yngre generationer interesserer sig for Danmark som rige, som stat, som fællesskab. Og det er jo så det, som vi mener. Og ikke alene om at mene. Alting viser, at Danmark som nation har en rolle at spille, og danskerne også føler sig som danskere. Ja, og det man kan tilføje der, det er jo, at bogen er jo tidstypisk, fordi den skriver sig ind i en stor debat, der var i begyndelsen af 1990'erne, om nationalstatens død. Oven på murens fald, den kolde krigs endeligt osv., hvor man havnede i en situation, hvor nationalstaten ikke havde meget at byde borgerne på mere. Vi ved jo så godt i dag, 25 år senere, at det perspektiv ikke helt har nok for sig. Vi har set nationalstaten stadigvæk leve og sparke fra sig, men selvfølgelig fungerer i en ny kontekst. Og det, at nationalstaten stadigvæk er her, og fungerer i en ny kontekst. Det er også baggrunden for, at der faktisk er behov for at skrive nye nationale historier, nye globale historier også, men også nye Danmarks historier. Ja, og jeres er jo netop en Danmarks historie. Den begynder i 1050 og går helt frem til i dag. Og i mellemtiden kan man sige, der har I inddelt den i 8 perioder. Men hvorfor overhovedet inddelt den i perioder? Er der noget, der hedder historiske perioder i det hele taget? Ja, det er der jo, men man skal jo være opmærksom på, at det er nogen historikerne definerer. Fordi hver gang man lægger et særligt epokesnit ned over historien, så lægger man også samtidig eksplicit eller implicit en tolkning ned over historien. Man kan jo sige, at det er nødvendigt at dele historien. For at tænke historien, for at strukturere den overhovedet, er det nødvendigt at dele den op i epoker. At fortælle som en lang historie kan man godt, og det har man gjort, men det er meget svært at få noget læring ud af det. Hvordan skal man ikke mindst i en undervisningsbog. Ja, nemlig præcis. Så det er også en pædagogisk inddeling. Til syvende og sidst er periodisering et pædagogisk tiltag for at strukturere en broget virkelighed. Når vi ser på de konkrete periodiseringer, I så arbejder med, vi starter som sagt i 1050 med højmiddelalderen, som I så er sat til at gå til 1340. Senmiddelalderen har vi så fra 1340 til 1523, det næste fra 1523 til 1660 og så fremdeles. Den måde, I skelner på, det er jo netop i sådan nogle brudsår, kan man sige, hvor der er sket en eller anden begivenhed eller noget i den stil, som har betydning for den statspolitiske udvikling i Danmark. Hvad betydning har det for de historier, I kan fortælle, eller den historie, I kan fortælle? Den grundstruktur, der ligger omkring hele værket, det er jo, at vi skriver jo en historie, som er struktureret meget efter at fortælle en territoriel statshistorie. Ja. Det er ligesom det bærende strukturelle greb. Og det er igen, altså jo i meget høj grad, dels fordi vi på den ene side synes, at det er en vigtig historie, men på den anden side altså også ud fra et pædagogisk princip om, altså der skal være et fast styringsprincip for at også gøre det til en god pædagogisk læringsbog. 1523 for eksempel, som er et kontroversielt skilleår. Normalt vælger man reformationen, 1536. Ja. Det er jo betinget af, at den store enhed, som Danmark indgår i, den såkaldte Kalmarunion, den bryder sammen mere eller mindre i 1523. Ja. Så det er en statsretslig ting, vi definerer efter. Ikke så meget reformationen, og det er måske også en bevidst stillingtagen til, at der er nogle kontinuiteter hen i perioden, og reformationen er ikke nødvendigvis præcis så afgørende, som vi altid siger. Hvad så, hvis man havde arbejdet med en anden periodisering? Du har taget denne her med, også Danmarks historie, 1600 til 1700. Ja. Hvad ville det have gjort ved Danmarks historien, hvis I havde arbejdet med sådan en periodisering for eksempel? Det ville have kunne give noget. Det ville have givet et måske mindre traditionelt syn på noget. Men det ville også have givet en dårligere historie. Ja. Netop fordi vi vælger de periodiseringer, vi gør, så kan vi skildre
institutionernes begyndelse, tage en form, og deres slutlige forfald, eller måske transformation. Ja. Men tror I, at indholdet i den Danmarks historie, I har skrevet, var blevet ændret af for eksempel at arbejde med sådan en periodisering her? Havde det været noget andet, der var jeg ved ikke, mange af de der såkaldte facts, som ville være med, ville selvfølgelig være de samme, men måden, du vil fortælle historien på, tror jeg rent faktisk vil være anderledes. Og man kan sige, at et af de dilemmaer, vi jo altid arbejder med som historikere, og som altid er en udfordring også, når vi skal periodisere noget, det er jo, at fortiden lever jo altid med i nutiden, og for så vidt fremtiden. Og det vil sige, altså, hvordan skærer man den kage, hvor historien, også forhistorien, hele tiden er til stede, også i nutiden. Mm-hmm. Det gør det jo mange gange rigtig, rigtig vanskeligt at lægge det objektive snit. Og det kan man jo ikke, og det kan man lige så godt frigøre sig fra. Så derfor det snit, man lægger, det bliver jo et tolkningssnit, fordi man vil gerne fortælle eller highlighte en bestemt historie. Men så får jeg lyst til at spørge, nu har I ikke valgt at gøre det, men I har valgt at gøre noget andet, men er der noget nyt i det, I har valgt at gøre den måde, I har valgt at periodisere på, eller er det bare en gentagelse af alle mulige andre Danmarks historier? Jeg vil godt prøve at fremhæve for eksempel bruddet, vi har lavet mellem kapitel 7 og 8, som jo ligger i 1973. Hvis vi havde skrevet den her bog for 10-15 år siden, så havde vi sikkert fulgt den der gængse logik, der var på det tidspunkt, at man fulgte den kolde krigs logik. Og så har vi skrevet et kapitel, der gik fra 1945 til 1989, og så havde der måske været en lille epilog, der havde behandlet perioden efter. Men hvis du styrer, kan man sige, Danmarks historien og mener, det er vigtigt i dag, den brudflade, som vi kalder globaliseringen, så giver det rigtig, rigtig god mening at lægge 1973 som grundpunkt. Dels fordi der sker nogle store brud internationalt i den store historie, men også i den danske historie i de første år af 70'erne. Mm. Og det er faktisk kan man sige, en ny måde at skære den her kage på, som du ikke ville have gjort typisk for 10-15 år siden bare. Vi skiller med 1660 med enevældens indførelse, og det har næsten alle bøger gjort, undtagen når man har gjort sådan her, skilt efter århundreder, fordi det er så gennemgribende en begivenhed i Danmarks historie, når vi får enevælde og den absolutte kongedømme. Men så er der også nye ting, som Torsten siger. 1523 var vi lige inde på, ikke, som en ting, hvor man vægtlægger det lidt anderledes. 1814 kan man jo også tale om. Jo, og man kan jo sige, at hele kapitel 5 kunne jo også skæres på en anden måde. Altså meget ofte har man jo delt 1800-tallet op i to kapitler, enten fra 1789 til 1848, eller fra 1814 til 1848. Men altså her har vi et langt kapitel, der dækker 1814 til 1914. Og der ligger jo en særlig tolkning i det. Grunden til, at den er skrevet på den måde, det er, fordi det definerende i den historie, der fortælles i det kapitel, er hele forholdet mellem nationalisering, demokratisering og, kan man sige, industriel og økonomisk modernisering. Hvordan de tre ting fletter sig sammen. Og det sker i sådan typisk et lange linjeforløb, du i hvert fald kan tolke som et lange linjeforløb, der strækker sig tilbage til 1814 og frem til Første Verdenskrig. Altså skabelsen, som titlen siger, er en nationalstat. Altså det, hvor alt bliver skrællet væk af konglomeratstaten. Vi har, det er jo ikke sandt, men nogenlunde sandt i verden. Vi har stort set kun den stat tilbage, hvor vi har dansktalende danskere. Ja. Tak for det.